Yes, god aften. Skulle lige til at køre. Så crashede min computer igen. Den er kvart over 10. Jeg bliver ved med at være lækker sulten, men det går altså ikke. Jeg har spist 250 gram slik i dag. 250 gram slik i går. Der er jo nærmest små 1000 kalorier som pose. Så nu sætter jeg altså nogle pomfritter over. Så det er nok ikke så meget, jeg kommer til at tabe mig her. Nu bliver der ikke noget at gøre noget ved. Men jeg har tænkt mig at fortsætte mit diæt. Jeg har ikke tænkt mig at gå amok og begynde at købe bjerge af chips og slik og sådan noget. Det var bare fordi, jeg havde en masse slik liggende. Det er lav med penge og sådan noget. Så jeg må ikke bruge det, jeg har. Nu har jeg også købt pomfritter der, jeg må bruge det, jeg spiste der her. Eller så må jeg lave noget rigtig mad, så må jeg sætte sådan en ravioli over. Så må jeg lave noget rigtig mad. Eller koge ris eller et eller andet der. Så, men nu sætter jeg pomfritter over. Jeg må lige se, om der er sådan en ristet bolle eller en bolle der. Du ved, der er sulten i tiden, jo. Så må jeg stoppe med at spise det her slik. Så må jeg bare spise noget, der minder om rigtig mad. Yes, der er en bolle her. Så jeg skal også spise, den tomat her. Jeg kan bare spise den nu. Nu har jeg jo tabt mig 30 kilo. Nu skal jeg så ikke ødelægge det. Med at spise flere kilo slik og 10 poser chips og sådan noget. Jeg har heller ikke mere chips. Jeg havde kun den der ene pose, jeg købte. Jeg skal heller ikke købe mere. Jeg må så meget spise noget, noget rigtig meget, ja. Nu har du sat pomfrit over. Eller det der ketchup. Så